Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Vi skal sy i dag. Og hvad skal vi sy? Jeg vil simpelthen vise jer, hvordan man laver en fin halsudskæring med V og med belægning på. Det er den kjole, jeg har på, er fra Onion 2094, som har den her pæne halsudskæring. Og så går ned i et fint spids V. Og på indersiden sidder der en belægning. Og hvordan er det, vi får den syet på, så vi får en flot og skarp halsudskæring? Det skal jeg vise jer nu. Det, jeg har klippet, det er, at jeg har mit forstyk og bagstyk. Dem har jeg lige kantet på skuldersømmen. Her er det med en overlock. Det kunne også være med en tristing zigzag. Skuldersømmene på begge stykker. Så har jeg belægningerne. Forstyksbelægningen og rygbelægningen. Og her er der fliseline på. Her har jeg brugt en fliseline G710, som er en vævet fliseline, som gør, at der er stabilisering på tværs og på langs. Skal du lige have et trick til, hvordan du får din fliseline til at sidde helt perfekt, så kan du lige følge med på denne her video, hvor jeg lige gennemgår alt om at stryge fliseline på. Derudover har jeg også kantlokket belægningerne i den yderste kant, både på rygbelægningen og på forstykbelægningen. Og hvis jeg skulle sy denne her kjole, så ville det faktisk være det første, jeg gør, det er at lave halskanten, inden jeg syr noget som helst andet på. Så lad os komme i gang. Først skal jeg have syet skuldersømmene, både på belægningerne og på ryg og forstyk. Så jeg lægger dem her ret mod ret. Lige og samler skuldersømmene. Jeg har ikke kantet de små skuldersømme her i belægningen, fordi det er nogle sømme, der bliver lukket helt inde, når det er, vi har afsluttet vores belægning. Så der er ingen grund til at putte mere sytråd ind i det. Så skal vi også samle skuldersømmene på for- og bagstyk. Ret mod ret. Og de er jo så netop kantede, for de kommer til at stå synlige indvendigt i kjolen. Så har jeg lige styr på de fire skuldersømme, jeg skal sy. Og de skal syes med en helt almindelig ligeud søm, 2,5 mm. Jeg har en universal 70'er nål i, som er velegnet til sådan en tynd vævet viskose her. Og jeg har en Gütermann sytråd i, som er en god polyestertråd. Og jeg skal sy med en centimeter sømmerum. Det man skal være obs på, det er, at når vi skal sy en centimeter her, så går forstykket ud i en spids, og ryggen runder ind her. Og husk, en centimeter, det er jo hernede. Der skal sømmen starte. Og her skal sømmen starte. Så det er ikke de yderste spidser her, man skal lægge efter hinanden. Så vil vi få et hak i vores forløb i halsudskæringen. Så der, hvor sømmerummet er, det er de to steder, hvor sømmen skal mødes. Og så vil den her tit lidt ud over rygsømmen. Og så syr jeg de fire skuldersømme, to på ryg og forstyk, og to på belægningerne på samme måde. Så har jeg fået syet de fire skuldersømme, to på belægningerne og to på ryg og forstyk. Og her ser man også tydeligt, hvordan forskellen er i sømmerummet helt ude i kanten, men at de passer her en centimeter inde. Alle sømme skal presses enten ved strygejernet eller her med en lille sømrulle, så de er flade. Når vi samler belægninger og halsudskæring. Så er sømmene presset flade på alle fire sømme, og så skal jeg lige forberede min belægning. Og for at få et flot spids i V-udskæringen, så bruger jeg lige min mønsterdel at lægge på,
at tegne op efter. Så jeg ligesom har det rigtige punkt at vende i. Så jeg lægger mit mønsterdel på, og så tegner jeg her. Det her er sådan en friktionstus, som forsvinder igen. Men den giver mig en god og tydelig streg at sy efter. Og det er bare lige spidsen her, jeg skal have markeret, så jeg får stoppet på det rigtige punkt. Så skal vi have belægningen placeret på halsudskæringen. Ret mod ret. Og jeg holder den lige sammen med nogle klemmer her i skuldersømmene. Og hvor mange klemmer du har lyst til at bruge, det er jo helt op til dig, hvor meget der skal være styr på stoffet hele vejen rundt. Vi arbejder jo med et lag med fliseline på, som er godt fast. Og så arbejder vi med et lag, hvor stoffet ligesom står alene, som er lidt mere flytbart. Så man skal altid have det bløde, det der kan ligesom flytte sig, ned mod transportøren. Så det kommer til at ligge nederst. Så er jeg klar til at skal sy rundt i halsudskæringen. Og det er vigtigt, at jeg får hele halsudskæringen lagt ind her i symaskinen, så jeg ikke skal afbryde min søm undervejs. Så ja, det ligger her helt fladt samlet, og så starter jeg herovre ved min ene skuldersøm. Sørg for, at de ligger søm på søm. Og så skal vi sy en centimeter rundt. Og husk, det er fuldstændig op til dig, om du skal have mange nåle eller klemmer i, for at holde styr på det. Det er også meget forskelligt fra stof til stof. Men når man har klippet det ordentligt og har strøget fliselinen på ordentligt, så følges tingene fint ad her. Så kommer jeg her ned mod spidsen. Jeg har lagt spids på spids. Og nu har jeg jo min tegning at sy efter, og så er det vigtigt, at jeg kommer til at stoppe med nålen nede lige her i det laveste punkt. Og mange af jer har en funktion på symaskinen, hvor I kan bede den om at stoppe med nålen nede. Så er det en god idé at aktivere den. Og det er simpelthen lige her, jeg skal have min nål til at holde nede. Sådan der. Så drejer vi. Og så er det den samme tur opad, og vi følger stregen. Og jeg sørger for, at det ligger fuldstændig glat herinde, der er ikke lagt nogen læg eller noget. Og så skal vi op til den anden skuldersøm. Søm på søm, og de er flækket begge to. Og så skal vi rundt i rundingen om på rygstykket. Så kommer vi rundt og møder skuldersømmen, hvor vi startede. Så fik jeg syet min spids, fuldt min streg, og den ligger fint i midten herned. Så skal vi have klippet et hak, og vi skal klippe helt ned til syningen. Vi må selvfølgelig ikke klippe i syningen, fordi så travler den op. Men vi skal virkelig helt ned til, så her er det vigtigt at have en god, skarp saks helt ned i spidsen her. Så vil jeg sy det, der jeg kalder for en stay stitch eller en holdestikning. Og det er en stikning, som ikke bliver synlig for retsiden, men det er en stikning, som ligesom holder sømmerummet over og giver sådan en flot kant at bukke efter.
og jeg skal folde min belægning ud til højre, og sømmerummet skal blive liggende ude til højre. Så skal jeg sy min stikning her på kanten af sømmen. Og jeg kan ikke vende rundt i spidsen, men jeg starter lige, hvor vores side begynder opad her. Og simpelthen en helt smal, bare en millimeter bredde fra sømmen, som altså nu er i belægningen og sømmerummet. Og det er vigtigt, at vi trækker tingene ud, så det ligger helt stramt her i kanten, for det er den, vi kommer til at folde efter om lidt. Og der syr jeg simpelthen hele turen rundt i halskanten på den måde. Sømmerummet over til højre, belægningen over til højre og stram til, og så en fin, smal stikning. Så nærmer jeg mig afslutningen på rundturen her med stay-stitchen, holdestikningen. Og jeg skal køre ned til spidsen, men som sagt ikke helt ned i de sidste sting. Og der skal den ligesom have sin evne til at kan vippe rundt. Så nu har jeg den her fine, smalle stikning hele vejen rundt i belægningen og i sømmerummet. Og nu skal vi så ind og klippe sømmerummet ned, så ikke det ligger og fylder inde under belægningen og ikke bremser, især heroppe i rundingen vil det komme til at stramme. Så fat i den gode saks, og så skal vi simpelthen klippe sømmerummet helt ned til nu ligger der jo to stikninger her indvendigt, så vi får et helt smalt sømmerum. Hele vejen rundt klipper man lige med sådan en millimeter fra sømmen. Så har jeg fået sømmerummet klippet ned, og jeg har lige været en tur forbi strygejernet, og det ligger jo super fint rundt her. I nogle tilfælde, så nøjes man med det her, og ikke laver nogen kantstikninger eller stikning rundt i belægningen. Jeg vil gerne have en stikning rundt yderst i belægningen her, og så lader vi halskanten stå fint, fordi den netop folder sig flot rundt om den stay stitch, vi har lavet. Den ligger jo putter sig her indvendigt. Noget af det, der giver det her flotte, rene snit, det er helt sikkert klart brug af fliseline. Fliseline giver stabiliseringen og gør, at det ikke rykker skævt op og ned og giver de her rene linjer. Nu skal jeg lave min stikning herude i kanten af belægningen. Og jeg kan altså godt lide at lave den indvendigt fra, så jeg syr den herinde og følger min kant rundt herinde. For lige at hjælpe mig selv med min spids her, så tegner jeg lige en prik der, hvor jeg skal vende med nålen, så jeg får min spids. Og jeg drejer den ikke lige for kameraet nu, drejer jeg den lige for mig selv, for jeg skal være sikker på, at jeg sætter den i lige linje ned her, så jeg ved, hvor jeg skal vende. Får jeg lige en stor prik her, hvor jeg skal stoppe med nålen nede der. Og alle de her tegninger, jeg laver, de forsvinder jo, når jeg stryger. Så er de væk. Og igen, hele halsudskæringen ind under symaskinen, så jeg kan sy turen rundt i et hug, uden at skal afbryde sømmen. Og jeg syr den her midt i min overlock, og jeg har jo klippet min belægning efter mønstret, så jeg har den samme bredde hele vejen rundt. Og så skal jeg ligesom lade for- og bagstykke følge med, at vi sørger for, at der ikke er noget, der render skæv i den ene eller den anden retning af tingene. De ligger glat, når jeg nu syr rundt her. Så et fint og jævnt flow. Syr jeg her ned mod min prik. Jeg skal stoppe med nålen nede. Husk, I har funktionen på symaskinen, mange af jer. Bum, så når det. Ej, jeg skal lige have et lille nyk mere. Sådan der. Og så vender vi, og så turen opad. Så kom jeg rundt med min stikning indvendig på belægningen. Nu er det jo spændende, hvordan det ser ud på retsiden.
Og jeg har jo valgt en dejlig afslørende farve, så vi kan se, hvordan det tager sig ud. Spidsen er jeg jo sær nysgerrig på, og den ligger så fint ned og vende og op i kanten. Lige en tur forbi strygebrættet, og så har vi en super fin belægning, der nu ligger flot rundt i kanten. Så kom jeg i mål her med belægningen på V-udskæringen. En fin enkel stikning, og den ligger flot glat her rundt i kanten. Enkelt med denne her fremgangsmåde, og du får et udtryk, som absolut ikke ser hjemmesygt ud. Så bare i gang med at lave belægninger. Skulle din belægning være rund, jamen så er det fuldstændig samme fremgangsmåde. Der skal bare ikke klippes hak ned i den lille spids. Så rigtig god fornøjelse med at få lavet nogle flotte belægninger.